klar, Tom. Pause. Jeg gør det enormt indøns. Der skal være plads til forskelligheder. Det gør trænerteamet også meget ud af. Vi skal være rummelige. Vi skal ikke træne ens. Du skal ikke gå op i retfærdighed med at kigge på ham ved siden af og sige, hvorfor skal jeg lave det, når han ikke skal? Nej. Du skal gå op i succes og vide, hvad det der kræves for dig. Det er ud fra din fysiske profil. Alle dine test. Det er også ud fra din position på banen. Der er nogle ting, der kræves. Der er kæmpe forskel på, om du er kant eller stopper. Det er også ud fra din alder. Det er også, hvad du er gearet til. Det er også, hvordan de to er skruet sammen. Alle de der ting skal gå sammen i en højere enhed. Og så begynder vi at individualisere træningen, designe øvelser for spillerne, individuelle samtaler. Alle skal heller ikke nødvendigvis testes i det samme. Nogle skal testes i noget, nogle skal i noget andet. Nogle skal lave en type træning, nogle skal noget andet. Nogle skal træne flere gange end andre, og sådan er det. Og det har den her gruppe taget til sig, og det er der bare plads til. Og man har så meget fokus på selv at dygtiggøre sig. Og nu er vi kommet dertil, hvor et meget højt antal af vores spillere, der handler det ikke længere om at sige, nu skal jeg motivere dig selv at gøre det her. Nej, nu handler det om, at nu skal jeg sige til dig, nu har du trænet nok, og nu er du færdig. Og det er meget specielt, at man har det i en fodboldklub. Vi kører her. Op, ud, ned, ind og op. Jep! Og skarp vending. Kom! Inden op og ud. Bravo, gutter. Sådan. Kom, Jelle! Kom, Jelle! Jelle, Jelle. Stadig løb færdig, selvom du har tabt. Gjør det også. Ej. Hjælp! Siden jeg kom i sommer, så er der i mine øjne sket en masse forskellige ting. Og vi har bragt nogle forskellige ting, og noget af det handler omkring gode valg, høje standarder, være villig til at gøre det, der skal til, vide, hvad det vil sige at spise rigtigt, vide, hvad det vil sige at tage sig af sin krop, vide, hvad det vil sige at træne hårdt, vide, hvornår jeg skal køre 100% på, hvornår jeg skal skrue ned. Og meget af det handler om, at vi i trænerteamet har mange af de samme standarder og normer, vi gerne vil efterleve. Vi vil gerne skabe det her vindermiljø. Og vi er meget konsekvente med det. Så derfor så har vi fået opdraget vores spillertrup simpelthen at leve op efter de her standarder. Og det er alfa og omega, og det er det, der har skabt grundlaget for, at vi har kunnet rykke det, vi har kunnet rykke. Vigtigt, man får vendt den korte vej ind. Vigtigt, man får sat af på sit yderste ben der. Dak, jeg ved godt, hvilken vej jeg skal, så jeg skal ikke hernede og stå. Tjup, tjup. Skal ikke rundt om. Nej, jeg skal bare ned og markere. Bup, bup. Bravo, surprise. Ser godt ud med surprise, hva'? Du kom jo fra OB, hvor du havde været i nogle år, og ude omkring i fodbolden, man taler om, at sige om de her pæne Lyngby-drenge, der ikke er så glade, når det gør ondt, og vejret er dårligt, og når bakken åbner, så kan Lyngby ikke spille fodbold, og så alle de her sådan klichéer, der eksisterer i de her fanmiljøer. Mm-hmm. Er det noget af det, I sådan har forsøgt at gøre op med? Ikke bevidst, men så i hvert fald ubevidst? Ja, men også bevidst, tror jeg. Altså, vi har sat dernede, man skulle fortælle, hvad er det for nogle høje standarder, hvad er det, du skal måle dig med? Fordi det er jo klart, at hvis jeg går og måler mig med dem, jeg træner med til daglig, så faktisk ikke ved, hvad det kræves i niveauet over eller internationalt fodbold, så kan jeg godt begynde at gå og tænke, men jeg træner godt, jeg træner hårdt, jeg har gode standarder, jeg er i god form. Ej, det er du ikke, hvis du sammenligner med det med næste hylde. Og det er jo det der med hele tiden at prøve at sige, hvad er det næste lag? Hvad er det egentlig, vi skal sammenligne os med? Og de der krav har vi også været meget, meget skarpe på. Jeg har en masse data liggende fra både dansk topfodbold, men også internationalt fodbold. Hvad skal du egentlig kunne i de forskellige formelle tests? Men faktisk også med fitnessdata fra kampe og fitnessdata fra træning. Hvad er det egentlig, du skal kunne? Hvor mange meter skal du tilbagelægge? Hvor mange sprint skal du lave? Hvor mange højintensaktioner skal du have? Afhængig af hvilken plads du spiller. Alle de der ting kan vi sige, men det er bare sådan, det er. Så når vi laver træninger, så kan vi analysere på det bagefter og sige, prøv at se her. I den her træning, der skal du ligge sådan og sådan. Men du ligger hernede. Det skal vi have op. Og det gør du på den her måde. Og jeg designer spillet til dig, og du er opmærksom på det. Og det har rykket helt enormt. Altså hellere få dem prop frem, og så må vi have noget lyd på, bup, så du kan blive der, og så kan du trykke på. Jeg prøver. Parat igen! Kom. Hold kæft, hvor er det godt blå! Nogle af eksemplerne kan være nogle formelle fysiske tests. Ja, så kan du tage fedtprocent, fedtmålinger.
Fedtmålingen har ingen værdi, hvis det er, at det ikke bliver underbygget af noget tyngde, og vi egentlig følger op på det. Og jeg som fysisk træner, men faktisk i særdeleshed David som chef-træner, Thomas som assistenttræner, faktisk bakker over om det, siger, at det er ekstremt vigtigt. Det er enormt afgørende for os. Kigger man bare på den, så er vi gået fra i sommer, faktisk lige inden turneringsstart til nu, der er vi som trup gået 2,5% ned i fedtprocent. Det er relativt meget, især når man befinder sig dernede, hvor vi i forvejen gør. Så det er jo enormt flot. Kigger man på formel løbekapacitet, det som alle klubber herhjemme i hvert fald bruger, ikke, er almindelig jo-jo intervallrestitutionstest 2, det kender alle til, det er fint nok, fra i sommer, og det er faktisk, hvor vi lige er gået ind i selve efterårssæsonen, vi har spillet vores første kamp, og så nu her i vores opstart, hvor vi stadigvæk har 4 uger til vores turneringsstart, der er vi gået 400 meter frem i snit som hold. Det er helt uhørt. Det burde ikke kunne lade sig gøre. Vores udgangspunkt var heller ikke så højt, men nu er vores udgangspunkt helt op. Det er et sindssygt højt udgangspunkt. Og de der ting, det sker kun fordi, at vores træningsmiljø er kommet op på et så højt niveau, og fordi vi er så konsekvente, og fordi vi bakker de der ting op med noget handling også. Og de der spillere, de er helt vilde nu. De er helt vilde. De tager de rigtige valg, de gør det, der skal til. Der bliver trænet stenhårdt. Man kan sætte dødssyge træningsøvelser op, som måske fysiologisk er rigtig fine. Rigtig godt. Men lad os nu bare være ærlige og sige, at det er dødhamrende sindssygt. Der er ikke nogen sure opstød. Der er ingenting. Der bliver bare leveret 100%. Og det er ekstraordinært. Og det er virkelig det, der har rykket det. Og det næste lag, der så ligger, nu har vi jo så fået Steven ind. Ny videoanalytiker. Og jeg har jo fantastisk samarbejde med ham, og jeg ved, han har også med trænerne. Men det, der jo ligger i det, det er, så kan han snakke med træneren og sige, hvad er det for nogle taktiske elementer, der ligger. Fint nok, jeg kan snakke med Steven om at sige, okay, det er faktisk sådan og sådan. Okay, hvad er det så for nogle fysiske elementer, jeg skal integrere i de her? Og så måler vi på vores spil, når vi har designet det, og så ser vi, om vi får det, vi gerne vil. Det er ikke løbet så langt. Nej, du ser sådan rimelig kontrol i den træning her, i det der. Ja. Og det er, så kan man sige, jamen i dag, fint nok, vi skal spille mod Silkeborg i morgen. Vi sætter det på vores startelver. Den registrerer alle dine pulsværdier, som man kender fra Polar, men den registrerer også din totale distance, din antallet af accelerationer, hvor mange meter har jeg lavet i højintensfart, i sprintfart osv. Og der ved vi godt, jamen vores kender skal det og det, vores bak skal sådan og sådan, og alle de der ting. Og det er et helt klart mønster, der bare gentager sig, og det kan vi designe vores spil ud fra. I går der spiller vi et overtalsspil. Vi har haft fokus på omstillinger i de forskellige faser af vores spil. Der lavede vi et overtalsspil 3 mod 2. Okay, der kan vi gå ind og måle helt specifikt på, hvad er det, vi får i det her spil. Okay, vores angriber er faktisk ham, der lavede flest accelerationer. Det er også det, vi gerne vil i den måde, som vi spiller på. Så det matchede perfekt. Vores spillere på siderne, typisk bak og kant, det er dem, der har lavet flest højintense meter og sprintmeter. Det matcher perfekt i den måde, vi gerne vil spille på. Vores centrale spiller, der har ført bolden frem, jamen, han kommer til at have flere vendinger omkring sig selv, fordi han bliver fanget i de her omstillinger. Det passer perfekt for en stopper. Han træner sig de her vendinger centralt midt. Så det er jo med til at underbygge, tager vi de rigtige valg i vores spil? Eller skal vi justere vores spil? Skal vi justere bredden? Skal vi justere længden? Er der nogle spillere, man skal være opmærksom på? Ja, vi har nogle spillere, der kommer tilbage efter en periode med længerevarende skader. Det er klart, at formelt kan de godt være kommet op på et niveau, men lige så snart, at vi rører ud og kigger på fodbold, så er der nogle andre ting. Så er der det, der hedder fodboldform. Og det er anderledes. Og der er det her fantastisk værktøj, så jeg siger, hvor langt er vi i vores proces i vores fodboldform? Så det handler om at træne klogt og rigtigt. Træne de rigtige ting på de rigtige tidspunkter. Være klog, når man skal være klog, og træne igennem, når man skal træne igennem. Og rigtig meget det handler om at sige, at jeg har en rigtig god sparring med vores fysioterapeuter. Og når de kommer og siger til mig, at vi har de og de issues, så sætter vi os ned, og så siger vi, hvordan fanden tilrettelægger vi det her smartest muligt? Og så finder man en skarp løsning på det. Ja, de har en god finger på pulsen om, hvem der skal lave hvad, og så kan det godt være, at en dag, at man lige skal løbe, og så får man lov at hvile en anden. Men ja, der er en god fordeling på det område. Hvad med dig sådan, personligt? Har du rykket dig under mail? Ja, det synes jeg. Jeg har i hvert fald gået en del ned i min fedtprocent, så på det parameter har jeg i hvert fald rykket mig. Jeg føler også,
at jeg er ved at komme i fornuftig form, bedre end jeg har været længe, så det har han selvfølgelig også sin anden del i. Jeg mener, at hvis man er klog og træner korrekt, så skal vi kunne holde os på én fiberspringning om året. Og det er jeg sikker på, at der kommer vi hen. Noget handler om de her forskellige skader, som er relateret til knæ og hvad det ellers kan være. Der har vi altså nogle spillere, som i deres tid har været belastet hårdt og har haft nogle forskellige operationer. Og det er som det er. Der vil komme nogle små tilbageslag, og der vil man blive nødt til at være opmærksom. Det, der bare er vigtigt for os, det er at sige, at vi skal sørge for, at de der perioder, hvor der måske er lidt væske i knæet, de skal altså nu minimeres til, at de ikke længere en uge. Nej, de er måske halvanden dag. Og det er det, det handler om. Og der skal man være smart og træne rigtigt. Hvad siger du til? Fint nok, jeg håber bare over det der. Jeg tænkte, jeg ville ikke gå over og sige noget, fordi jeg tænkte, du har styr på din egen krop. Det, jeg gad ikke gå over og sige noget. Nej, jeg har det sådan lidt. Det er ikke de der løb, der får mig i form alligevel. Ikke en skid. Ikke en skid. Han er på alle måder en vinder og selv været aktiv idrætsøver og ved, hvad det vil sige overfor alt. Og det er det giver en troværdighed i forhold til spillergruppen, og det giver også en troværdighed indad i træningsteamet. Det handler om, at han kan flytte og sætte kraven til spillerne, og så vise spillerne den vej, der skal til. Hvad skal der gøres? Hvordan skal der trænes? Hvad er det, vi skal? Og det er der sikkert mange, der kan gøre, men den måde, hvorpå Mikkel han, formår at motivere spillerne, det er helt exceptionelt. Det er ofte så spillere kun motiveret af, når cheftræneren siger noget, men når jeg kommer ind i et styrkelokale, og Mikkel Marker og jeg er sammen med vores spillere, så er der ikke nogen, der kunne presse mere ud af citronen, end det, som han kan. Så han står og stopper folk fra at skal lave mere, og det er fantastisk. Altså, jeg er jo lykkelig for, at jeg er i Lyngby Boldklub. Jeg er jo lykkelig for, at jeg træner med de kolleger, jeg har. Vi har et fantastisk samarbejde, og af en eller anden speciel årsag, så er David og jeg på mange af de her elementer i forhold til vores træningsmiljø, vi er meget, meget enige om enormt mange ting. Thomas er også enig med mange ting, han supplerer ind med nogle lidt andre ting. Men grundlæggende er vi enormt enige, og det gør jo, at når der bliver lagt en linje oppefra fra de to, der sætter holdet, jamen så er det bare så mange gange nemmere for mig at bringe de der ting ind, og der er så meget mere tyngde i det, og jeg kan få lov at være mig selv og bringe de ting, som jeg kan, og det samme, det kan de andre. Så altså, det er et fantastisk samarbejde, vi har, og ja, det er meget specielt.